Jeg tror ikke noget med, jeg kommer bag. I stack? Nej, men jeg tror, I skal stack. Rasse B. Rampe er ved ude med lang tid. Ja, jeg er ikke med for stacket. Jeg fighter ham boost. Det var mit boost. Hvad siger Rampe der for en anden? Der er 3 B. Ja. Jeg bliver, hvis Benja skyder, jeg er klar, at det løber bag. Vi ved, jeg er lang. Kører sådan noget B nu. Ikke kørt fake. En død. David, 2 B. Junior og Kai var der. Ja. Det kan godt være helt lidt. Det kan godt være banan. Jeg holder det for baglinje. Jeg pusher seriøst. Fuck. Moon har været åben. Jeg stakker af, så. Jeg lister cave. Hey! Ja, endnu med. In the moon. Hey, 3 kommer donut. Ja, 3 donut. Død, lød. Jeg ser til. Hey, donut. In the side. Chiller. Go side. Jeg har næste, hvis du chiller. Spiller med donut. Jeg står ude side. Yeah, I think he might be right as well. Nej, sgu da! Fucking vigtigt, mand! Ikke det er fucking nice, det der, gutter. Vigtig runde. Godt kæmpe på B-plus. Ja, yeah, let's go. Oh, vent du, flasher. Er I klar? Ja, flash. Jeg flasher. Jeg flasher. Bang. Væk for den. Backside. Backside. Jeg er ude. Her. Vi skal skudt ham der. Jeg har højre arm. Jeg kan body. Højre. Go, så to backside. Indtil. Det er en død. Begge død. Nice, tag med 3. Bumpe ligger side. Jeg har smukket lang. Jeg har hele backside. Jeg står body. Ja. Kom og kort. En kort. Pik kort sammen, David. Pik højre. 3, 2, 1 nu. Triple pik. Sygt, en mere. Sygt. Ude, vindue. Nej, han er ikke ude. Låser ja. Du? Ude nu. Nej! Nej, sgu da! FOMOS! Sindssygt! Godt call, David. Han står solo B der. Fucking nice, sgu da. Flasher her og går af. Ja, der er godt højre, godt højre. Nice. Det der, sgu da. Sindssygt runde. Slipper vi for den MP5 der. Det er fucking nice. Monster, det er sygt. Der burde være nogen low nu. Det er der low. Hvad så? Jeg ved en vand. Den tager om deroppe. Ja, du kan godt vente lidt på mig, hvis du ved. Ja, bare se til. Jeg skal have kit noget monster. Vent lige, du skal have en kit monster. Vand, død. Sidste par backup bliver ødelig. Vand! NEJ! MY SYG! KOM NU! Lad os bare komme ud. Det kan være, der clear. Hvor er blandt default? Du kan ind der. Ja, du er der fag. Hvad er det her på hurtigt rygte, hvis de pusher af? Jeg planter her. Jeg prøver at spille bank, okay? Jeg kommer til at spille bank, mate. Okay, gør det. Jeg spiller bil. Ja. I kan godt komme B-hus, det er lidt noget... Ja. Du har B-hus. Hvis du holder B-hus, på højre side af bænk, så kan du ikke dø. Jeg tror ikke, de er pigt derfor. Jeg har ikke andre venstre. De kan godt se dig der. Og lige stå ud i køkken lige nu. Ja, vent der på køkken måske. I skal nok tæt bølge og sådan noget. Nede i køkken. Udside. Backside også. Stikker kort. AV i vinduet. Nice. En kort også. Nice. Det var kort. Low. Halv virkelig low. Og det er fucking god, Joe. Nej! KOND! Fucking vigtig runde, det der, gutter, man! Let's go! Sindssygt, gutter! Sådan, Joe, man! Fucking nice! Skål, gutter. Jeg driver mig, er I klar? Ja, vent. Jeg er med nu. Sygt, jeg er med, jeg er med! Ikke mere! Kan vi? Vi står og tænder sig der. Jeg lå B. Pas for lang. Godt pick in kort. Kort. Okay. Jeg lå høj. Jeg lå bag. Smukker. Død, monster. Gå høj. Jeg kan bag smukken. Failer. Monster. Ja, det er en gutter. En kort en. Korten en low. Bare chill, hold dig liv. Vi kører backup nu. Stærk. Kort og uk. Ud kort. En dillo. Hold kort, Benny. Okay, okay, kom med. Kom frem. Dillo. Nej! Sådan! Sådan! Han med pistoler også her, mand. Hvad så? Pistol, mand. Sindssygt gutter. Sindssygt skud. Foran. Low. Død. Nice. God flash. Det er kort smukken. Ikke set sidste. Ja, du går default blandt. Kan være langt. Jeg smukker kort igen. Ja, jeg holder de T's foran dig. Jeg har langt kort. Jeg bliver... En nice! Side. Vil du en cape nu på dig? Default. Jeg ved ikke, hvor du er. Jeg peak? Ah, fuck, det er det. Default, jeg er død. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Sindssygt flash show der. Fucking nice. Ja, godt snakke, gutter. Kom igen, fuck dem rundt der. But yeah, they're going opposite sides. One of them has already walked through the smoke behind device here. 60 points of health. He's gonna win that first fight against Sense. And now Sassanito's on the other side. Okay, jeg har flash. Skal jeg flash foran templet? Jeg kom. 4 dort nu. Flash er højt over templet. Bare tæt venstre. 4, templet 4. 6 dort. Lidt fart på nu. Der er ikke noget. Du så smuk kit. Default. Et liv default. Default er død. Jeg har kit. Kit ligger foran. Jeg tager den. Jeg har kit. Og smuk. Bare stadig. Vigtigt. Der ligger en AV. Det der, Benja. Fuck, det er godt, det går lige der. Det er nice, man. Jeg kommer med jungle med dig, Steffen. Jeg piker vejret. Jeg muller dyb jungle, jeg kan ikke peek. Han planter. Modsat måske. Du falder, AV!
Let's go, man. Hvor sagde I noget? Okay. Det er det ikke. Jeg flasher til højre på Xbox. Du bliver ikke ved. Jeg kan flashe igen. Hook. Kør det. Kom. Ja, ja, du ved. Lige foran. Bum. 3-4 stykker, alle sammen. Okay, jeg rusher bag med. Højre to, en mand. Nice. Så kommer de af. Lægger I dem bare. Hvor er I sindssyge, mand. Han er bare deagle. Kom igen, gutter. Det er fint. Det er helt. En til. Jeg ved ikke, hvor Joe er. Jeg pick up lidt nu. Ja. Den væk, han skal jo tjekke, skal det ikke være? Jo, det tror jeg. Hej, ild eller hvad? Nej, ild clear, ild clear. Joe op. Default eller CT? Jeg kommer og planter til ild, okay? Jeg planter til kon. Jeg kom. Ja, hvad så har jeg løbet rundt? Ild! Jo! Nice! Sindssygt skud. Godt løb. Nice, gutter. Jeg vil komme til at sidde Xbox og tage dueller her, gutter. De kan godt hoppe ud Brokey lige nu. Hvad skal jeg holde for dig? Brokey eller hvad? Hold Brokey. Det er nice. I står godt nu. Ja, det var på timing. Du kan peek lidt, som du ved, der væk. Lasher. Ikke ud Brokey. Sæt mig ikke Brokey. CT lister op højre side. Push, han kan tage det i hjørnet nu, tror jeg. Nice. CT. CT fremme. Jeg er dækket. Low. Jeg er i du, jeg er i du. En til CT. Han er halv. Jeg sætter på udsejl. Jeg kan spille først. Jeg er i du. Kan du bare svinge på ham? Jo, jeg piger dig. Han er midt i det hele, jeg tager den ikke. Ej, nej, sgu da, sygt! Ej, godt snakket der, jo. Fucking vigtigt, mand. Fucking nice. Der var en jungle. Der er jungle, jeg går op. Ja, kom. 3, 2, 1, hopper. Der er til konten her. Jeg kan lade holde ryk lidt. Ja. Må, tak CT. Jeg resmukker top kon. En ladder. Længere ladder, død. Indtil klap, klap, og de kommer til at smoke på. Mindst en CT, gutter. I kan godt gå til inside, gutter. Jeg holder højre mild. Ja, okay. Inside nu. Jeg piger midt. Hvem skal jeg peek på? Ser jeg ikke midt, Ben. Jeg er lige til inside nu. Helt en default. Nå side. CT'en. Det er det sidste, CT. Dem ikke. Jeg flanker. Nice, gutter! Vigtigt. Så har vi sgu også prøvet at vinde pistol, mand. Så er det fandme også nu, mand. Lad os lige vise os den tese der. Vi skal ikke vinde pistoler lige pludselig. Kom nu, mates. Nu har vi dem. Jeg har pal. Hell, en under bro, ja, vi chiller. Er vi død? Jeg tror, vi står under bro. Vi står. Ja, ned, ned, lige for. Nej, sgu da. Nice, sgu da. Nice, sgu da. Fucking god plan, gutter. Ikke ind, ikke jeg blokker B igen. Jeg ved, måske ind nu, måske ind nu. Lad os igen, lad os igen her. Jeg ved. Bum, monster. Ned, skold. Skold, skold. Pick sammen. Fucking good flashes.